der sker. Der er ingen, der sker. Tiden går, når man hygger sig. Vi er faktisk allerede kommet til slutningen af det første sæt. Yeah. Jo, så går det, når man hygger sig. Ja, men vi skal også nok spille masser af det. Men for så der gør det lidt værre at vente på, at vi går til pause, så kan vi løre det. Så tager vi lige to i rap, mens vi er her. Er det sådan en plads, der så? Kan vi lave den video så? Det er i orden. Så får I to, og vi får fem minutter. 10. 10. Oh, 2 10. Det lyder bedre. 2 10. Nå, no. Det gør vi.
Altså. I får lige 10 minutter til at få kulden lige på tørre panden, så er vi tilbage igen. Tak.